Nej, men der er flere parametre, der gør, at planter er blevet populære, også i forhold til indretning. Og det er fordi, at vi er blevet mere bevidste om vores miljø, og vi vil gerne have det grønne indenfor. Så planter er bare som plante moderne. Men de jo også, de giver også noget til boligen. Og der er en trend, hvor at man ligesom snakker om, at det personlige, der er på mode. Og det er en trend, der har været rigtig længe. Og man vil gerne ligesom mærke det forskellige at komme hos folk, og det personlige ved at besøge folk. Og så, hvordan laver man så sådan nogle små personlige opstillinger? Der kan planten være fantastisk god, fordi ikke to planter er ens, selvom man har samme sort. Og det er jo så det næste, at der er nogle planter, der er mere moderne end andre. Og der synes jeg egentlig, at man har set en lang periode med sukkulenter, men nu begynder det at blive mere og mere palmeagtige, de planter, der kommer på mode. Men uanset hvilken blomst eller plante det er, så er det her med, at de er et lille unika i sig selv, og dermed et lille personligt udtryk, det er rigtig, rigtig fint i sådan et stille leben. En anden årsag til, at planter er kommet ind i boligen så meget, der har været, hvis man går lidt tilbage i historien, så i 70'erne, der havde man så mange planter, som man til sidst ikke kunne se ud af vinduerne, og så i løbet af 80'erne og 90'erne, og starten af 2000, der ebbede de ud. Og derfor så er det også sådan typisk, når der er en trend, at det er fordi, de har været fuldstændig væk, så kommer det tilbage. Og så er det denne her gang, at det bare på en helt anden måde, for der er det ligesom køkkenhaven, der vokser med ind i stuen og i køkkenet. Og hvad hedder det, vi skal have tomatplanter, vi skal ligesom kunne vores krydderurter og alt det der, vi skal gøre med maden osv., det skal vi plante i plantekasser i vores vindueskarme. Så hele det her urban garden, hvor det vokser altså helt ind i hjemmet også. Og det her med, at man har liv i sine vindueskarme, det skaber altså glæde, og det er god energi, og man værner om de her planter, som var det små personligheder. Og det er jo en rigtig fin ting, og så kan det samle familien. Både børn og voksne kan glædes over at se den her lille spire, der pludselig bliver til noget, man kan spise. Lav et lille stilleleb med sine planter, så er det jo ikke lige meget, hvilken urtepotte man putter sin plante i. Og der skal man kigge på form, og man skal kigge på størrelse. Altså en plante, der er i en for lille potte, det ligner en, der går i for små sko. Så man skal ligesom have tingene til at passe sammen. Og til gengæld, hvis det er en plante i en for stor potte, så ser den ud, som om den har for stor bluse på eller sådan noget. Altså det ser helt forkert ud. Så man skal ligesom kigge på planten og kigge på potten og få det til at passe sammen. Og så må man altså bøje sig, når planten vokser, fordi man passer den godt, og så skifter potten, så det passer i størrelsen i forløbet. Nej, men så skal man selvfølgelig også kigge på, hvad er det, man skal have fokus på. Er det potten, eller er det planten? Sådan, så man ligesom finder en urtepotte, der afstemmer den plante. Men det kan faktisk også være rigtig skægt at kigge på mønstret på potten kontra bladenes farver eller form, at der er noget, der går igen. Så man kan ligesom godt gøre det til et endnu mere en skulptur i kraft af, at man laver en synergi igennem mellem potte og plante. Der er selvfølgelig også en trend i, hvad for nogle planter. Man så på et tidspunkt, så skulle alle have orkideer, og så skulle alle have oliventræer osv., hvor at det var faktisk inden, at den her plantehave-trend rigtig sådan havde festnet sig i boligen. Hvor at i dag, der er det, der er trenden, det er egentlig at have rigtig meget forskelligt. At det skal ikke være én slags, man har overalt. Og det er også sjovt. Så det er sådan den der samsurie af det, som der sker i et stavtebed, også skal ske i din vindueskarm. Og så er der også nogle andre trend, der er sjove, hvor at jeg kan huske, jeg var 18, da min mormor døde, og så arvede jeg en svigermors skarpe tunge. Og der var det sådan helt kult at have sådan en stående i sin vindueskarm. Og alle kommenterede den her svigermors skarpe tunge. Og nu er den bare top trendy igen. Det havde man jo ikke set komme. Men det er jo så skægt at se det der igen af, at det skal være... Eller ja, der er bare nogle former, og nogle, hvor at det også passer i forhold til nogle andre trends, som er i tiden. Så at man ligesom kan genkalde nogle stilarter, hvor at der er noget, hvor det bliver retroagtigt, der er noget, hvor det bliver art deco-agtigt, og på den måde, hvor at man ligesom har nogle stilretninger, som man også ser i moden osv., som passer sammen.
når vi snakker om, at trenden er, at man skal blande de grønne planter, så er det ikke på den måde, som vi kender fra tidligere, hvor man lavede sammenplantninger, altså hvor man havde forskellige planter i en og samme potte. Det er ikke det, der er trenden. Trenden er, at man har mange forskellige planter, men de er i hver sin potte, faktisk lidt ligesom vi har her på bordet. Og så samler man det i små oaser, sådan så at enten er det som et stilleben og her på, som på en lille bakke, men det kan også være et område i sin bolig, hvor man ligesom samler det. Så det vi også har set tidligere, hvor man havde en og en og en i hver sin vindueskarm, det er vi også gået bort fra. Det er nærmere noget med, at man har samlet sine grønne planter i det ene vindue, og så måske sit keramik i det andet. Så man altså laver små grupperinger. Det er sådan, man skal indrette med sine planter. Nogle gange, når man skal få øje på en trend, så er det faktisk rigtig, rigtig godt at kigge lidt til modebranchen. Og der har det faktisk været print med blomster og med planter i lang tid. Og man kan også se det på tapeter, man kan se det på gardinstoffer, man kan se det på møbelstoffer, at planten simpelthen er kommet for at blive i lang tid, fordi et tapet fjerner man jo ikke lige bare igen i morgen. Så det er igen det her med, at man laver et område, hvor man har et tapet med planter på, man har planter foran, så man får skabt den her urban oase hjemme i sin stue. At planter har den grønne farve er rigtig dejlig farve at arbejde med, fordi at nogle planter er mere blålige i tonerne, og nogle er mere gullige. Og på den måde, så når man stiller de her forskellige plantesorter op imod hinanden, så kan man skabe noget dybde og noget perspektiv. Så det er rigtig fint.